Hej, jeg vil bevise faktorisering af andengradspolynomiet sætning 425, som er fundet i bog 1. Og det går egentlig ud på, at man kan, og sætningen lyder jo helt konkret, at når andengradspolynomiet f af x, altså det er det herover, det er det normale udtryk, vi kender for andengradspolynomiet, har rødderne r1 og r2, så kan det omskrives til denne løsning. Og til denne form kan det altså omskrives til, og omskrivning hedder jo så faktorisering af andengradspolynomiet. Og rødderne, det er jo egentlig bare løsningerne på andengradspolynomiet, så det vil altså sige, at hvis at det har to rødder, altså hvis andengradspolynomiet har to løsninger, så vil det kunne omskrives til den her form, imens at hvis det kun har en rod, vi tager hernede, så kan det omskrives til den her form. Ja. Og vi vil så gå i gang med beviset. Vi vil starte med det for to rødder, fordi at det er egentlig lidt to uafhængige beviser, men hænger lidt sammen i et bevis, fordi der kun er en sætning. Ja. Og jeg vil starte med det med to rødder, og vi ved, at løsningen på en andengradsligning, den er givet ved formlen x er lig med minus b plus minus kvadratruden determinanten over 2a. Så kan vi jo regne ud, at vi får de to rødder, eller to løsninger, som jo så er givet ved de her to udtryk. Det jeg så vil starte med at gøre, det er, at jeg vil beregne henholdsvis summen af de to rødder og produktet af de to rødder. Jeg vil altså starte med at beregne summen af de to rødder. Det gør jeg simpelthen bare ved at indsætte de to udtryk her, og så lægge dem sammen, sjovt nok. Og det får vi jo så, at de to udtryk for determinanten går ud med hinanden, eller hvad hedder det, kvadratrod, at determinanten går ud med hinanden, der både har en, der er plus, og en, der er negativ, og en, der er positiv. Og vi får altså udtrykket minus 2b over 2a. Og det kan vi jo så forkorte til at være minus b over a. Og vi får altså udtrykket summen for summen som af de to rødder, som er minus b over a. Så vil vi beregne produktet af rødderne. Og det er jo simpelthen betyder bare, at det bliver ganget sammen. Og af det får vi altså, at når vi ganger det sammen, så får vi nævnerne 4a i anden. Og vi skal så også gange det øverste udtryk, eller de øverste her, sammen. Ja, hvilket giver os det giver altså 4a i anden hernede i nævneren, og så skal vi gange de to udtryk herop sammen. Og det er jo en kvadratsætning, og vi ender altså med at få udtrykket b i anden minus d. Det vi så efterfølgende gør, det er, at vi tager determinantformlen, som jo så siger, at d er lig b i anden minus 4ac, og så indsætter vi simpelthen det her b i anden minus 4ac i stedet for vores determinant. Efterfølgende så kan vi så regne ud, at b i anden går ud med hinanden, de to herop, og at fortegnet bliver vendt, da vi jo har minuset her, og så får vi altså plus 4ac. Og til sidst kan vi så se, at det er en af de her, at der, ja, så kan vi jo så forkorte den til at være c over a i anden. Og produktet bliver altså c over a i anden. Ja. Så vil jeg så gå videre til endelig at vise, hvor det egentlig helt giver mening. Nemlig at vi vil vise, at de to udtryk vi fandt er lig hinanden. Ja.
Og det vil vi simpelthen ved at udregne det sidstnævnte udtryk, altså selveste omskrivningen til det her ved hjælp af faktorisering. Yes. Og det jeg starter med her, det er simpelthen bare at regne parenteserne sammen. Hvilket giver os det her udtryk. Altså x i anden minus x gange r er 2. Eller r1 skulle det jo sådan noget være. Minus x gange r1. Eller r2. Ja, det giver det sig selv. Plus det her noget, det er jo plus summen af de to rødder. Hvilket jo egentlig også bare igen er kvadratsætninger. Yes. Og det vi så gør, det er at vi tager de her to og smider x'et uden for en eller vi laver en parentes om den, og smider x'et uden for parentesen, sådan så der bare kommer til at stå x og så gange rod 1 plus rod 2, sådan så vi altså får det til at stå, at vi har summen for de to rødder. Efterfølgende så indsætter vi så de to udtryk vi fandt, altså det ene her for summen, og det andet for produktet, og indsætter det i vores udtryk. Ja. Og det gør så, at vi her til sidst kan regne a ind i parentesen, hvilket altså gør, at vi får det til at stå ax i anden, og så hvis vi ganger a over i det her udtryk, får vi altså a'et op her. Så kan vi se, at det vil gå ud med det her af, og da vi har minus og minus, når det skal gange sammen, så vender fortegnet, og vi får det altså til at stå plus bx. Og herover til sidst, der ganger vi også bare a'et op på, og så går a'erne ud med hinanden, og der står c. Og vi kommer altså frem til, at udtrykket hedder ax i anden plus bx plus c. Og dermed har vi altså vist, at de to udtryk for andengradspolynomiet er lig hinanden. Når andengradspolynomiet har to rødder. Yes. Og så vil jeg så bevise det med en rod. Og vi ved, at når der er en rod, så er determinanten 0. Og dermed kan vi altså ved hjælp af den her determinantformel regne ud, at b i anden er 4, er lig 4ac. Og vi kan også regne ud, at det her, når vi beregner, er udtrykket for løsningen af de her, nu har jeg glemt minus der, men ja, der skal stå plus minus. Det er lidt irrelevant, fordi at når determinanten er 0, så vil det jo selvfølgelig, så vil det her kvadratruden af determinanten jo også være 0, og vil altså være lidt irrelevant. Ja, eller det vil jo ikke være, ikke eksistere, og vil altså bare gå ud. Ja, og får altså udtrykket, at roden er minus b over 2a. Yes. Så vil jeg så på samme måde som før vise, at det normale udtryk for andengradspolynomiet også er lige det her over, når der kun er en rod. Og det vil jeg igen gøre ved at beregne eller udregne denne, altså udregne udtrykket for den her faktorisering af andengradspolynomiet. Ja, og det vi starter med at gøre, det er igen regne parentesen ud, eller regne kvadratsætningen ud, og så får vi altså udtrykket, der kommer her, hvilket jo vi altså kender udmærket fra kvadratsætningerne. Og det vi så gør med det samme, det er, at vi tager det udtryk, vi fandt herop,
for roden, altså minus b over 2a, og indsætter det i stedet for r. Og når vi indsætter det hernede, så giver det jo sig selv, at vi får det her udtryk. Og når vi indsætter det hernede og beregner, det her i anden, får vi altså udtrykket b i anden over 4a i anden. Ja, og efterfølgende så tager vi så og indsætter, eller først så udregner vi lige det her udtryk, hvilket jo gør, at når vi ganger minus 2 på herinde, så vil fortegnet vende, blive plus i stedet, og totallet vil så gå ud med totallet i nævneren, og vi vil altså få et udtryk, der hedder b over a gange x. Og det vi gør i det andet led, det herovre, der vil vi så indsætte det andet udtryk, jeg fandt heroppe for b i anden, som jo er 4ac, vil vi så indsætte i stedet for b i anden, hvilket jo giver os det her udtryk, som jo så kan forkortes til at være c over a. Og til sidst så kan vi så gange a'et ind i parentesen og komme frem til, at vi får ax i anden. Og når vi ganger det på i det her udtryk, så går det jo ud med a'et i nævneren, og det samme gør det over i den anden, og vi kommer altså frem til, at det er ax i anden plus bx plus c. Og dermed er det altså også bevist, når andengradspolynomet kun har én rod.